Arnold, 3 år. Gunhild, 5 år. Her i Majsenerland har vi ingen julemand. Arnold 3 og Gunhild 5, de har ingen juleven. Arnold og Gunhild var ked af det, fordi der ingen julemand er i Majsenerland. Meget ked af det. En morgen, da Arnold og Gunhild vågner, sner det rigtig meget udenfor. De skynder sig ud for at lege i sne, og de udbryder. Yeah! Majsene-sne! Det sner og sner. De bliver sultne og går ind og spiser majsenapandekager. Om aftenen går de ud igen for at lege i sneen. Pludselig kan de se noget på himlen. Ej, se Arnold! En mand med rød hue og frakke. Han flyver i en kane med dyr foran. Så går det op for Arnold. Ej, det er jo julemanden. Glædelig majsenajul til alle.